Så ved du, at du er en skøge, en kægtig skøge. Og hvis du giver ham kløe, der er permanent, så vil du rumme hans øjne, tøjne. En ægte boldesprøjte og en del tæt. Når hans mor ikke kan lide dig, blot fordi du var galant, og sagde det svært at se, du engang har været en mand. Og han klynker, når du mobber ham med hans pikkemandeskab, fordi det ligner lidt en pastinak, der har fået tæt. Og han ikke kan se det sjove, når du savligt siger bevares. Det der sker for den, det minder om din fars. Så ved du, at du er en skøge, en kægtig skøge. Og hvis du giver ham kløe, der er permanent, så vil du rumme hans øjne, tøjne. En ægte boldesprøjte og en del tæt. Når han ligger ved din side og siger, han er en smule trist. Det er min fødselsdag, du har glemt din egoist. Og man siger, skat, jeg har da husket den, det burde du have vidst. For i morgen har du det, jeg gav dig sidst. Den klamydia-test, den var positiv, så lad bare være tur. På Crazy Daisy deler alle safter ud. Der er jeg stemplet som en skøge, en kægtig skøge. Og nu har jeg en kløe, der er permanent, så vil jeg rumme hans øjne, tøjne. En ægte boldesprøjte og en del tæt. Så kan det gå, når man ikke passer på. Jeg tror, moralen i det her show, hvis man kan sige, at der er sådan en, den ligger nok i, at vi alle sammen nogle gange tror, vi ikke er sorry. Hej, god aften. Jeg elsker mænd i uniformer, mand. Kan vi ikke lide jer med at runde af henne? Linda Petersen, hvor finder vi hende henne? Og blotte så på strøget igen. Nej, vi har fået en anmeldelse fra Michael Meyerheim, så står hun herinde, eller hvad? Jeg vil godt sige tak for i aften. Kan vi komme her?